Sådan der, man. Vel så alle sammen. Man kan godt mærke, at jeg lige står op. Hvad så sammen, og hjertelig velkommen til endnu en ny video på kanalen. I dag står jeg i mit køkken, eller det er så ikke mit køkken, det er min forældres hus, fordi mit hus, der ligger lige derovre. Det er smart. Men i hvert fald, så den her video i dag, der kan I nok se på titlen, at jeg skal vise jer mit træningsrutine, hedder det. Det kan man kalde det. Men i hvert fald, jeg skal træne i dag, og inden videoen nok lige starter, skal jeg nok lige huske at sige reklame, whatever, for Fisker Performance, og så min træner Mads. Fordi at, jeg skal i den her video her, der skal jeg vise min træningsrutine, og den er sådan lidt baseret på, at jeg nu har været i gang med at træne i cirka 2 måneder. Og nu skal jeg lige tænke mig om. Halvanden måned på hans forløb har jeg kørt lige nu. Med hans, ligesom med de træninger, kan man sige. Eller det træning. Den træningsrutine har jeg kørt på med ham i en halvanden måned. Og det vil sige, at nu har jeg ligesom fået min muskelgruppe i gang igen og alt det fis der. Så jeg er sådan nogenlunde i form lige nu, sådan til at kunne lave diverse ting. Så nu giver han mig et nyt program. Men hvis I godt kunne tænke jer at se det program, jeg lavede sådan for hvor jeg var helt noob, helt nybegynder. Og så til nu. Så smid videoen like og skriv gerne ned under i kommentarfeltet, for så vil jeg gerne lave sådan en video til jer, fordi at jeg har stadig træningsprogrammet, men i dag der giver han mig et nyt træningsprogram, rutine, og der skal vi have det første pas, og et pas det er i den her sammenhæng så et, sådan kan man sige, en række af øvelser med forskellige reps på hver øvelse. Den måde vi lige har kørt på indtil videre, det var at hver øvelse, den laver jeg 2 gange om ugen, jeg laver 2 pas om ugen, så det er cirka 4 i alt, og så ugen efter det, så laver jeg så, hvor jeg smider cirka 2 reps af, altså jeg laver 2 mindre gentagelser, og smider noget mere væk på, og så på den måde ligesom sådan forøger sådan hver anden uge, kan man sige. Så sådan går lidt frem og tilbage og sådan noget der. Det synes jeg egentlig, det har fungeret meget godt. Og jeg har også formået at sætte en hel masse personal records. Det er også meget nemt, når man ikke har haft nogen i forvejen. Men ja, det har været virkelig motiverende, det har været virkelig nice. Og jeg har kommet mega godt i gang med træning, og jeg er pisse motiveret lige nu. Så det er også bare endnu mere lækkert. Og også fordi, at det er fandme ikke særlig svært, fordi at det kan man så nemt sige, ikke? Men i forhold til den mad, man skal spise, det er det, der er en stor del af et vægttab, og i forhold til ligesom at tabe noget fedt. Fordi det er lidt det, der er mit mål med det her, det er at tabe en masse fedt, så jeg kommer ned i fedtprocent, og så ja, få opbygget nogle muskler. Det er ikke så vigtigt for mig, at jeg kan løfte mega meget, jeg vil bare godt have en krop, som jeg er fuldt tilfreds med, og jeg så godt kan lide at være i. Og så synes jeg også, bare det er blevet pisse fedt, og bare sådan, ja, kom ned og træne, få kroppen i gang og sådan noget der. Det har jeg fandme ikke haft motivation til i lang tid, men det er også fordi, nu har jeg fået bil, så er det jo nemt at komme ned og træne. Men i hvert fald, jeg skal til at lave morgenmad. Han har også lavet en kostplan til mig, den har vi faktisk aftalt, og den ændrer vi sgu ikke på, fordi den er sgu gået meget godt, og den er sgu meget nice, fordi der er egentlig ikke så meget at ændre på, fordi med de mål, jeg har haft jo, så har det jo været, at jeg skal lige fedtprocent. Hvad skal man gøre der? Der skal man ikke spise så meget fedt, der skal man ikke spise så meget mad. Eller det sidste jeg sagde, det var løgn. Man kan faktisk spise fucking meget mad, og jeg har ligget og brækket mig nogle gange over så meget mad, jeg skulle have, fordi jeg skal have 600 gram grøntsager om dagen. Jeg skal cirka 250 gram kød. Det kan man godt skifte ud med grøntsager, hvis man har lyst til det. Eller mammebønner, der er det bare cirka dobbelt op, så der skal have sådan noget 400 gram. Eller mammebønner i stedet for. Mere. Jeg skal så lige have en omgang fedt af en eller anden art. Der får jeg for eksempel til morgenmad her. Det er fucking smart der, fordi jeg har jeg spiser skyr til morgenmad, og det smager fucking godt. Den her, den kan virkelig anbefales. Det smager legit bare slik. Jeg skal til morgenmad have 350 gram skyr. 20 gram rosiner, og så 25 gram nødder. Men det der med at leve sundt, og man skal meal prep og alt det der, det går ikke. Nødderne her, det har sådan noget. Det er lidt whatever, hvilket hvad for nogle nødder jeg smider i det. Så bare det er mere sådan fedtet, jeg skal have derfra, fordi der er god fedt i nødder. Så, men i hvert fald, de her nødder her, de skal gerne hakkes ud, fordi jeg gider ikke have en stor nød i munden. Det er kun tøserne, der får dem. I stedet for har jeg valgt at købe for sådan meget pro, de koster også kun 45 kroner for sådan en peanut butter her. Det er hjerne, det er billigt for udlandet. Men ja, 1 kilo peanut butter. Så putter jeg 25 gram nødder i jo. Så tager jeg bare 25 gram peanut butter. Så skal man ikke til at stå og hakke noget om morgenen, tage mig en lille ske, og så lige smide 25 gram oveni, og så lige mose det hele rundt. Og legit, det smager. Det smager bare dessert. Det smager så fucking godt, det er helt åndssvagt. Hvad jeg gør? Jeg har lige sådan en vægt her, som jeg lige kan sørge for at måle det på, så jeg ligesom får sådan nogenlunde estimate. Man kan godt gøre det på øjenmål, især skyren, den har jeg sådan nogenlunde sådan en idé om, hvor meget den fylder. Bum. Og det virker lidt ulækkert, at sådan noget skyr, der samler der sig bare sådan en lag væske ovenpå, men det er lidt ligegyldigt. Det skal bare lige moses rundt en gang. Jeg ved ikke, jeg aner ikke, hvad det er, der... Jeg synes, skyr det er bare min nye ting. Jeg har spist meget yoghurt en gang, jo, men skyr det smager legit 12 gange bedre, og skyr det smager fedtet, og det er sygt mærkeligt. Fordi der er ikke noget en skid fedt i. Jeg tror, fordi der er så, protein i, at den bliver lidt mere sådan... Konsistensen er meget fast, lad os sige det sådan. De her, den bruger jeg faktisk også til at meal prep i. Sådan en her, tager den med i skolen. Eller ikke til skyren med i skolen. Bøt den, fyld den op med det mad, I har lavet. Og så bruger den som madpakke, fordi så skal I ikke til at have en eller anden snavset madkasse med hjem. I skal til at vaske dem, der har ligget og boblet i tasken hele dagen. Kan bare smide den her ud, det vil være fucking smart. Og så mange kalorier og sådan noget her jo, men det er jo heller ikke fordi, at jeg sådan er mega opsat på kalorierne i det her, fordi det. Jeg har legit kunne æde som svin til jul og nytår, sådan noget der, uden der er sket en fucking skid. Det er fucking lækkert. Morgenmaden er færdig. Det ser lækkert ud. Så skal det bare blandes rundt og guffes.
Det er så bare god. Alright, jeg har fået spist, og jeg tænker lige, at jeg lige skal have en lille bid mad mere, fordi jeg skal op og træne, så man skal lige have lidt ekstra at køre på. Og så har jeg også noget ved pre-workout, jeg også tager en træning, og det er egentlig ikke noget, man behøver at tage, men jeg er egentlig noget det. Det er noget, jeg, som jeg synes, der giver sådan lige et ekstra boost, så man ligesom kan køre træning. Jeg har sådan en her, som jeg har købt nemmere fedt, den snor. Den stikker lidt sjovt. Jeg burde nok holde en pause for det, fordi jeg har fået at vide, at man bliver sådan lidt semi-immun over for det, efter sådan nogle ugers brug af det, fordi at, så vender kroppen sig til det. Det bliver lidt nøjeren, fordi så sidder jeg bare og æder et eller andet sygt stads for min krop, som der bare sådan, krop, så bare vender sig til at optage. Så det skal man nok holde en pause med på et eller andet tidspunkt. Men jeg synes, det virker. Men jeg skal først op med træne en halv time, og jeg kan godt sige dig, når man først har taget det der, ikke? Og man skal fandme træne bagefter, fordi så stikker det i hele huden. Og det er mærkeligt, men det er meget normalt. Så hvis I tager sådan noget pre-workout, og det stikker, og I bare sådan, oh my god, er jeg allergisk, så kan det godt være, jeg er. Men det er egentlig også meningen, det skal stikke. Så. Og så faktisk her til frokost-agtigt noget, der skal jeg så æde 100 gram kød. Det skal så gerne være sådan noget, der er fedtfattigt, så rig med protein, og det er kylling. Der vil tage en hel pakke pålæg. Og det ser lidt ud af meget, men der er pålæg, det er synes den største skam. Der er ikke noget fucking for pengene her i, udover det koster 5 kroner for sådan en pakke her. Skud til den lokale spar. Så må godt være lidt i kalorieunderskud i dag. Nu er det sådan en burger, det her. Hvordan? Så er der på træning. Hvad så sammen, vi kommer ned i træningscenteret. Jeg står her med min træner Mads, og vi skal give den gas i dag, fordi han har lavet et helt nyt program til mig, som jeg skal køre igennem. Og jeg har sagt til, at de bare skal skrive ned under kommentarfeltet, fordi vi har jo ligesom lavet noget træning her den sidste halvanden måneds tid. Og der har vi trænet et setup eller sådan nogle pas, nogle øvelser, der var lidt var mere egnet til en, der ligesom skulle i gang. Lige præcis. Nu har jeg jo været i gang i halvanden måned, og nu skal vi tage nogle lidt mere hardcore øvelser. Jeg er ikke sådan igennem, men vi skal køre dem igennem i dag. Lige præcis. Vi gør det lidt hårdere, lidt tungere og lidt mere indviklet. Ja, så det bliver rigtig godt. Så jeg tænker bare, vi skal starte. Masser af bænkpres, ja. Det er lækkert. Er det den første øvelse i dag, eller hvad? Det er bænk. Og Mads, det er jo så også din favoritøvelse, er det ikke det? Bænkpres. Lige præcis. Det er klart den vigtigste øvelse i hele verden. Så det, hvor meget din er kroppen på dag? 275 kilo. Der er lidt vej endnu, men dansk mester. Mange år. Tak. Kæft, men og så er du også været til EM, har du ikke? Jo, nummer 3 sidste år. Og nummer 6 til VM. Okay, vi er oppe på 50 kilo i alt. Og det vi skal træne i dag, det er, jeg kan regne ud, det er bryst, blandt andet. Yes, skulder. Skulder. Triceps. Det er det, vi starter med i den her uge. Triceps, ja. Så skal vi også lave noget til bagsiden. Bagsiden? Ryggen, eller hvad? Nå, ryg. Altså biceps, så jeg får hele overkroppen. Ja, så det er overkrop i dag, eller hvad? Overkrop i dag. Ben i morgen. Ben i morgen, okay. Ja, fordi det program, jeg havde før, det var jo så ben hver dag. Men det skal man heller ikke undgå der, fordi man træner jo meget af balancen også og sådan noget. Ja, lige præcis. Så det skal man sgu ikke undgå der. Også fordi, hvis man kigger her, man kan næsten se min ribben her. Nu kan jeg være, at spise noget burger i går. Men her i siden, der kan man, altså der har jeg tabt noget fedt i hvert fald. Ja. Fordi der er stadig lidt her, men herude i siden, den er næsten helt. Omkring 1. februar, så tænker vi på at lave en måling her. 100%. Så er det rygtid. Sådan her. Bøjer benene, skal posten bagud. Og så træk op. Okay. Og du har ikke så langt som muligt, hvis du bare sådan har den der position, ja. Den der position. Så fokuserer på at spænde her, og albuen lidt længere ind. Så er der på. Yes, spænder godt igennem her. Man kan godt mærke, at det giver lidt. Ja. Jeg smider lidt mere med så. Uden problem. Skide godt. Altså underarm, de er jo gode i byen. Jamen det er nemlig sådan, hvis der er, man lige skal i byen, så lige hoppe lige ind og tage lige 10. Lige få lidt pump på. Så lige 10 sæt med noget bænkpres, så lige så er farmen, lige står godt, og så kan man ligesom gå ind og. Kan du godt finde på det? Altså de gange, hvor jeg så har været i byen, der har jeg så trænet sådan lige inden, tror jeg. Okay. Så der er et par timer inden. Alright, nu skal vi så til sådan en, hvor vi tager to øvelser på en gang, eller sådan et supersæt. På samme tid, ja. Yes. Så hvad er det for noget? Så vi laver noget skulderpres med håndvægte. Ja. Så laver vi den modsatte bevægelse, nemlig noget pulldown. Hvor vi trækker ned. Der bliver simpelthen godt savet i armene til sidst. Lige præcis. Så skal man tage max kilo der, eller skal man lige sprede lidt ud? Altså man skal lige sprede lidt ud. Ja. Fordi man får det lidt hårdere, hvis man makser helt ud først. Fordi jeg begyndte at, jeg husker, at vi tog et Instagram-billede, hvor der var, jeg pressede 15 kilo på hver. Ja. Incline, dumbbell, og så jeg tror, jeg er oppe på sådan noget 18 nu, eller sådan noget, 20 måske. Hvor jeg ja. Laver incline, så det går opad. Men nu er det jo skulderpres. Ja. Okay. Men skulderpres, der kan du huske, at vi var på sådan noget 6-8 kilo eller sådan noget. Ja. Der er jeg også oppe at tage sådan noget 14, det gør nok, hvor jeg sidder ned og så gør det. Ja, hvis vi tager 4 supersæt,
Ja. Og så skal man nok lige... Med 10 reps. 10 reps skulder, 10 reps der. Så gange 4. Og så skal man ikke... Prøv at starte med... Er der forskel på, hvis man står op og laver skulderpresse, eller hvis man sidder ned? For nogen er der. Altså, men fordi jeg føler, det er lidt mere kontrolleret, hvis man sidder ned, fordi hvis ja. Det er sådan der, at stå sådan lidt der. Ja. Og få lidt sådan lidt ubalance, så er det bedre sådan at sidde ned, men ligesom kan lægge benene i jorden og så skubbe op. Ja. Har du en idé om, hvor mange armstrækker du kunne tage? Altså, må jeg hive mig selv op, eller hvad den armstrækker? Armbøjninger. Nå, armbøjninger burde jeg også kunne tage et stykke af. Faktisk de der, hvor man sådan... Mens jeg var under træning der for sådan en måned tid siden, og sådan noget, så prøvede jeg ligesom at lave den der, hvor man tager sig selv op, og der kunne jeg en gang trække mig af, enkelt op en gang. Ej. Nu er jeg sådan op på. Jeg var lavet 5 forleden. Nu vil jeg også lige træne lidt. Ja, det er jo samme bevægelse. Ja. Det er ikke så mærkeligt, hvis du er træt. Så, men jeg kunne ikke lave en af dem der for en måned siden. Så. Det er fandme godt. Det er, det er meget godt. Vi har ikke engang trænet. Nej, det er det. Altså, du er bare blevet stærkere sådan all round. Præcis. Det er faktisk lang tid siden, jeg lavede armbøjning, men jeg kunne godt mærke, at de var fandme let i starten. Ja. I forhold til, hvad de har været i gang. 12,5 curls med 12 reps på hver. 24 reps. Så må vi lige se, hvad du skal have på for den der. Hold den her. Jeg er helt suttet til sidst. Det går lidt ned i kilo. Jamen, jeg synes, det føles lidt tungere end 12. Ja, ja. Jeg tror også, det er, fordi vi lige har købt dynamisk mad. Ja, det kan være derfor. Så vi lige træde 3 sæt til dem her, og vi hopper så ned på 9 kilo, fordi det bliver lige... Der opbruger sig en masse mælkesyre. Ja, det handler også om at, ligesom at tage dem kontrolleret, fordi jeg kom til at svinge dem lidt for meget, de der 12'er der. Så hellere ligesom at gøre det kontrolleret, og så med lidt mindre kilo. Ja, det er præcis. Så også fordi vi optog heller ikke lige der med 9 kilo, så det handler lige om at tage dem med 12. Lige fra flex, og så kan man altid steppe ned bagefter. Så der er nogle arbejdssæt, der er pæne bagefter. Ja, præcis. Men det var det for dagens træning. Det var faktisk, jeg kom jo faktisk klokken lidt i 13, og den er 14 nu. Det er så en time. Så det er sikkert en time der, også fordi at vi har lavet 2 af øvelserne på samme tid. Ja. Så kører man nemlig også hurtigt igennem. Vi kørte 3 supersæt. Ja, normalt når jeg har været nede og træne, så har jeg kørt omkring 1,5 time til 2 timer. Ja. Det går nok også med cirka 10 minutters løb og en art. Ja. Men 5-10 minutter. Men nu har jeg lagt siddet mobilen hele dagen, og du har været det med lige til at lige at 1 minutters pause, og så er det gang igen. Jeg er nødt til at holde øje med tiden for dig. Ja, det er det. Jeg har også stoppet her på, men det må jeg lige sørge for at få brugt. Men ja. Skide godt. Du er det, der er træning. Og så må vi lige finde ud af, hvornår vi skal træne sammen igen, for så skal vi så træne et andet pas, hvor det så er ben. Underkrop. Yes. Underkrop, ja. Så, det er det jo også strandtræning. Så kan man arme få lov til at... Og der er lige en enkelt lille blod over der, man lige kan få lov. Hvor er det rigtig lys hen? Kan man se det der? Der er lige en. What? Ej, nu er den væk igen. Nej. Det er fordi, du skygger for den. Hvad er det? Ja, se der. Ja. Er det der? Er det der? Og der er der. Ja, der sgu. Hele vejen over det hele. Ja, på armen også. Og man kan godt se det der på armen der. Så der er resultater. Ja, for fanden. Fandme ikke dumt. Og så, det bliver kun større, de arme. Det er det. Og så kører vi det her igennem i cirka. Var det 1. februar, vi sagde, at vi tager en måling på fedtprocenten? Ja. Ja, og vi har jo også tal fra da vi startede for 1,5 måneder siden. Og for lige omkring jul. Ja, lige inden jul. Ja. Det var nok også meget godt. Ja. Men altså, jeg var ude som svin juleaften, jeg var ude som svin nytårsaften. Og jeg var på Bones i torsdags faktisk også, fordi jeg var studieopad. Så var jeg på Bones i går, men altså, man kan også, altså hvis der er fri salat bare... Fri salat bare, det der, jeg fik masser af grøntsager. Jamen det er det. Så er det ikke det værste. Nej, det var kun majoen stort set i. Ja. Og det er en smule fedt. Ja. Ja, faktisk, altså, hvis man laver sin egen burger, det er ikke engang usundt. Nej, ja. Oksekødsbøf, grøntsager, en grov bolle med kulhydrater i. Ja. Det kan så har du en solid aftensmad med de ting, du skal have. Ja. Ikke, burger, det er ikke nødvendigvis junk. Nej, men det er jo selvfølgelig, hvis man lige på en restaurant, og de sidder og smører ovenpå, og så det er der begyndt at blive usundt. Så hvis man ved, hvordan maden bliver lavet, så behøver det ikke være giftigt. Så kan man kontrollere det selv, og sørge for, hvad der er i. Vi er tilbage igen i dag, og i dag så skal vi træne noget ben, læg sikkert også, og hele underkroppen, fordi vi trænede overkrop sidst. Og så i slutningen af videoen også, der skal vi også lave en lille Q&A, fordi jeg har spurgt efter nogle spørgsmål fra jer, hvor I kan stille mig og Mads nogle spørgsmål omkring træning og måske noget hans ekspertise, fordi du er trods alt også uddannet i noget omkring kroppen. Hvad var det, du var uddannet i? Jeg har en diplomtræneruddannelse fra Aalborg Sportshøjskole, ja. Jeg underviser over på Aalborg Sportshøjskole. Så har jeg været personlig træner i lang tid og været på landsholdet i bænkpres. Så der er også noget erfaring der? Arbejdet med kost og træning i rigtig lang tid. Ja, så der er noget erfaring der, så...
ikke tage mit ord for det, tage hans ord for det. Men vi skal ind og træne nu. Og så var jeg lige at starte ud med en lille shake, for jeg har faktisk været i skole, og så har jeg haft sådan lidt med maven, at den cravede lige lidt. Så sådan en lille shake her, den er sgu udmærket. Benøvelse nu, og det er... Har du cyklet over? Det er ikke, så jeg skal tage en opvarmning igen, skulle vi det? Tænker jeg. Ja, det var måske også meget godt at sige. Ja, fordi det er selvfølgelig, jeg snakker om, fordi jeg læste nemlig på et tidspunkt, at det ikke var så godt at dyrke cardio inden træning, fordi det gør, at man ikke ligesom performer lige så godt. Og det giver også god mening, fordi så bruger man ligesom noget af sin energi, men nu skal vi også bare lige lave en lille hurtig opvarmning, så sådan noget 3-4 minutter spæn på løbebånd, det gør ikke så meget. Få kropstemperaturen lidt op. Ja. Få pulsen op. Få pulsen op. Så med til at forebygge skader, der er varmt. Men noget meget, så det bliver det ikke til. Kom, skal lige lytte, vi skal til arbejde. Få pulsen op. Så bliver det nu varmt. Ja. Så udover sådan en generel opvarmning, hvor vi får kropstemperaturen op og får pulsen lidt op, så laver vi sådan lige lidt specifik opvarmning, hvor vi tager nogle sæt bare med stangen i squat, som er så støvende. Ja, lige for at få muskelgrupperne i gang og sådan noget. Lige for at få specifikke muskler i gang og ledene i gang, så får du lige har bevægelsen, som den sidder der. Ja. Det kan vi ind og gøre nu. Super. Jeg skal lige komme efter den løbetur der. Vi kan bare tage grøn her på skulde på. Okay. Vi kan bare tage skulde på. Du kan mærke det i ballerne der. Du kan mærke det i ballerne? Ja. Det ser mega godt ud. Men når du kommer op, så behøver du ikke lave den der sådan. Skulde? Ja. Jeg tror, at vi skal have lige det sidste der. Den lige skal lidt længere. Men bare sådan, lad dem hænge. Okay. Hvad er det her for en øvelse? Det er en øvelse, der går direkte i ballerne. Der er sådan her. Ja, det tror jeg, jeg snarer på. Hold dem også. Hold dem ned. Så pres dig op med ballerne. Ja. Så du gerne føle, som om du presser hoften ned mod. Lige før vi skal fra en anden vinkel. Ligesom man får balleren med. Gør også varende godt. Jamen det vil da også sige, at sidde og lave sådan en øvelse der, så er det bare no buns. Supersæt tid. Supersæt tid. Først noget leg extension. Så er den baglåren. Ja. Så er der noget cirketræning, og det plejer jeg at gøre ret nas. Den første var det. Half raises. Den er ikke så slem. Isolerer lægen. Ja. Så det er sådan en nemme øvelse i forhold til det her cirketræning. Så tager vi noget kettlebell swings. Den fine lyserøde kanonkugle med et håndtag. Vi går ned og... til ballerne. Så en hofteekspansion. Så tager vi assault biking. 6 kalorier. Prøver du 1 minuts pause. Så kører vi 3 runder af det. Okay. Ja. Hvor mange gentagelser? 12 runder? 10 på den der. 10 på den der. Og så 6 kalorier på den her. Okay. Så 20, 10 og 6 kalorier. Yes. Okay. Der er ikke så meget cardio over den til læg, men det kommer nok til at syre lidt. Støtte for dagens træning. Nu skal vi op og svare nogle spørgsmål fra jer. Hold kæft, mand, den der cykeltræning er. Det er fantastisk. Det er heldigvis sundt. Ja, heldigvis. Jeg tror lige, jeg skal have pusten, inden jeg begynder at snakke. Det går ikke. Så tror jeg næsten, at jeg er klar. Okay, så sidder vi oppe i sofaen her, og vi har fået nogle spørgsmål, eller jeg har fået nogle spørgsmål på Instagram, som jeg har spurgt. Så husk at følge min Instagram. Der er også lige et link til Mads her, hvis I kunne tænke jer at følge den. Og det er meget velkommen til. Der kan man lige se dig, der lige bænker 275. Ja. Lige omkring. Lidt så Danmarksmester i bænkpres, det kan jo også et eller andet. Vi skal lige gå lige nogle måneder, så kommer jeg deroppe af, mand. Så bliver jeg troet.
Ja, så lærling bliver til mesteren, ikke det man siger? Lige præcis. Men vi har fået et spørgsmål her, og jeg har egentlig håndplukket lidt, men jeg tænker også, at vi går ind og finder nogle bagefter. Som måske Mads han føler, han godt vil svare på eller noget i den stil. Men det første spørgsmål her, det er fra Gustav. Føler du dig mere glad og motiveret, end før du begyndte at træne? Man kan sige, før jeg begyndte at træne, der var jeg ligesom ikke så motiveret, fordi der trænede jeg ikke. Så jeg er helt klart blevet mere motiveret. Også fordi man kan se resultater, og fordi man kan se, at man, når man skubber sig selv, så kan man også yde mere. Jeg gik jo fra 30 kilo første gang, jeg lavede bænkpres, til at kunne lave 55 nu, deromkring. Ja, 55. Kan lave mere. 55. Jamen, jeg har kun prøvet 55 ja. Med 8 reps. Og hvis jeg kan tage 8 reps, så burde jeg også godt kunne tage 60 med 4-6 reps måske. Det kan du helt sikkert. Ja, ja. Så det handler bare om at presse sig selv også, men altså, jeg er næsten 100% forøgelse. Jeg startede heller ikke særlig tungt ud, men det var hvad jeg kunne dengang, og det er ligesom bare improved på 2 måneder eller sådan noget der, så det kan jeg gå rigtig hurtigt i starten også, hvilket også har været med til at gøre, at jeg blev så motiveret. Og det vigtigste ved, at man begynder at træne, det er faktisk, at man bliver motiveret til at blive ved med at træne. Ja. Altså find et eller andet, du synes, der er sjovt, og sørg for, at du kommer afsted hver gang. Det er sådan set det vigtigste. Ja. Jeg kan godt forstå, hvis man føler, hvis der man sådan laver cardio og sådan noget, bare for at tabe sig, og man sådan lægger sin kost om, det er ikke så meget sjovt ved. Altså jeg har spist sådan lidt, jeg har selvfølgelig spist efter sådan, kan man sige, de råd, jeg har fået fra Mads med min kostplan. Men jeg har også spist sådan lidt on and off, så lige ved at spise nogle burger, eller så har lige fået nogle spørges hos små far eller sådan noget der. Så der har været sådan lidt mere junkie mad indimellem. Så er der et spørgsmål, Victor, hvem er din træner? Jeg hedder så Mads. Det er jo Mads. Jeg arbejder for Fisker Performance, og så underviser jeg over på Aalborg Sporttøjskole, hvor jeg er med til at uddanne personlige trænere. Så har jeg været på landsholdet i bænkpres i 7 år, vundet Danmarks mesterskaberne mange gange. Jeg har lige vundet det her senest i november, hvor jeg løftede 275 kilo. Så det er Mads. Der er også link til hans Instagram nedenunder, hvis I godt kunne tænke jer at følge den. Så er der et spørgsmål for Simon. Hvordan motiverer man sig selv mere til at træne? Det er måske også lidt som det første, men jeg vil da sige, at få nogle kammerater med ned. Det var faktisk nogle kammerater, der fik mig med ned at træne, så de ligesom kørte mig igennem, kan man sige, deres øvelser og deres programmer. Og så tog jeg selv op og træne en gang med Malene, hvor jeg dyrkede lidt cardio, og så tog nogle af deres øvelser, så det blev så meget det samme. Men efter jeg begyndte så at træne med Mads, der fik jeg også lidt mere et varieret program, og nogen med nogle lidt flere fokusgrupper end bare træne arme, fordi man skal også huske at træne ben. Man skal også huske at træne ben, og så igen, lav et eller andet, du synes, der er sjovt. Altså, ja. Hvis du virkelig ikke synes, det er sjovt at lave styrketræning, så find en eller anden træningsform, der kan motivere dig. Ja. Ligesom folk, der går til fodbold, folk, der går til håndbold. Og find nogle attraktive mål. Præcis. Et eller andet, du gerne vil opnå. Hvordan finder du tid til det, en der spørger? Det er meget, jeg tror, det er meget standard at sige, men det handler bare om at prioritere. Efter skole, jeg ved, de fleste de har sådan noget fri sådan noget kl. 15-16, så har man nemt nogle timer imellem der aftensmad, hvor man lige kan tage op og træne. Og man behøver sgu ikke gøre det mere end, jeg vil sige, 3 gange om ugen, det er i hvert fald. Sådan det er rigeligt. Det er rigeligt, ja. I starten. Det kan man sagtens få rigtig gode fremskridt med. Det er det. Og sådan 4, det er næsten max, men jeg er næsten kommet til at tage 5-6 gange om ugen, men det er også kun, hvis man lige føler for det. Præcis. Men altså i 4, det er sådan, så har man godt. Som sådan en trænermand, der springer tirsdag over, træner onsdag, springer torsdag over. Så skal man også være lidt fredag. Forsigtig, altså i stedet for bare at gå op og løfte tungt hver dag. Nu har jeg været så motiveret, at jeg har bare gjort det hver dag, men præcis. Mindre kan også gøre det. Ja, det er det. Men hovedsageligt, tiden det handler bare om at prioritere, hvad man lige vælger der. Springer over nogle lektier eller et eller andet. Ja, noget af det stil. Man skal også have for at passe på sig selv jo. Hvad koster det at have en træner? Og det svinger meget. Det kommer lidt an på, hvor meget man ligesom... Det kommer an på, hvor meget man skal ses, og hvor meget der sådan ligesom skal være i det. Ja. Og hvor meget opfølging der skal være, og så videre og så videre. Ja, man kan sige, det er jo sådan lidt, kan man sige, ligesom en meget andet arbejde, så er det timelønnet. Ja. Så hvis du skal bruge en time med en person træner, så kan man også betale for den time, kan man sige. Lige præcis. Men sådan noget med kostplan og træningsplan og sådan noget, hvis man selv kan finde ud af at følge det jo, så er der ikke så meget opfølging personligt. Nej. Og så er det en del billigere. Lige præcis. Tænker jeg. Lige præcis. Ja, men sådan, hvad det koster sådan konkret, det kommer an på, hvor mange gange man ses jo. Altså nu har vi ses 2 gange af det om ugen. 2 gange om ugen i en måned, det koster 4.400 per måned. 4.400, ja, cirka. Yes. Så det er sådan noget 500 kroner per gang eller sådan noget, ikke? Jo, sådan noget i den stil. Og så kan man jo e-mail, og man kan sende videoer og få feedback og kostplaner. Ja, så har jeg skrevet til Mads sådan omkring noget kost og sådan noget. Kan man få det her i? Er det fint det her? Og sådan. Lige præcis. Fået lidt vejledning hen ad vejen. Er der noget, man burde gøre, skulle så vide, inden man først starter med at gå i fitten? Det er næsten, det må næsten være dig, der har tip der til nybegynder. Jamen, få en god vejledning til at starte med, så du er sikker på, at du kommer godt i gang. Ja. Lad være med at lære nogle dårlige bevægelser. Sørg for at styre på teknikken. Så måske varme op. Varme op, ja. Især hvis man skal stå styrketræne, så lige køre en tur lige for pulsen op, og så får kroppen er varm, og den ved, at den skal til at lave noget. Så for at træne hele kroppen igennem. Ja. Og jeg synes, det tidspunkt, hvor en personlig træner bedst kan svare sig, det er i starten. Hmm. Så det kan ligesom sørge for at give dig nogle redskaber til, at du selv kan træne videre på et tidspunkt. Ja, fordi inden jeg startede ved Mads, så kunne jeg ikke finde ud af at træne alene. Det kan jeg jo så sagtens nu, fordi nu kender jeg øvelser, nu kender jeg, hvad jeg skal fokus på. Ja. Så ligesom i dag, så har jeg også lige fået videre, for eksempel når jeg skal ned og lave squat, så skal jeg også sørge for at have lidt mere fokus på brystet, frem for at jeg får røven for meget op. Så det er sådan noget, også, man husker, når man ligesom bliver vejledt i det. Så spørger Emil, hvilken koster bedst? Altså burger og pizza er ikke godt, men hvad er rigtig godt at spise? Burger og pizza kan jo faktisk godt være godt. Det kan sagtens være fint, og det kan sagtens være en god del af en varieret kost, også selvom man skal tabe sig. Ja. Altså, det er jo, man kan lave rigtig mange gode ting i en burger, især hvis man laver den selv. Det er det, man laver den selv. Det kan man også på en pizza. Og man kan sige,
hvis man gerne vil, hvis man er tynd og gerne vil tage på, så kan man også sagtens spise en lille smule junk. Hvis man gerne vil tabe sig, så skal man måske passe på for mange flydende kalorier og for mange tomme kalorier, som der godt kan være i junk food. Ja. Og så fokusere på nogle grøntsager og noget proteinholdigt, noget som mætter rigtig godt i forhold til hvor mange kalorier der er i. Ja. Men for eksempel en burger, hvis du laver den selv, altså sådan på grillbar og sådan noget, så sidder de der støber i deres eget fedt jo og rigelig molje og sådan noget. Hvis du laver den selv, lige en klat olie på panden, får man en bøf, steg den. Så den er god og dejlig. En bolle, så bare en grovbolle, fordi så mætter det også lidt længere. Ja. Og så kan man så bare fylde op med salat og tomater og gurk og alt det der. Så har du i teorien et sundt kost. Så har du en fin... Det er det, fordi bøffen er jo sådan sund i sig selv, hvis man bare sørger for at lave den ordentligt. Og så en idé til pizza. Jeg tog i går, og så lavede jeg to tortillier, hvor jeg så tog bunden, og så brugte det som en pizzabund. Og så smed jeg så tomat pizza topping om på, og jeg smed en masse skiver kyllingpålæg, fordi det der er ikke så meget fedt i, det er der mange proteiner i. Og så en lille smule ost, fordi man også godt have lidt godt. Det må man godt. Det er det. Så det var som sådan faktisk en del af min kostplan, fordi jeg skal egentlig følge nogle kulhydrater og nogle proteiner og så nogle grøntsager. Og der skal stadigvæk være plads til at have det lidt godt. Det er det. Så det skal ikke være så fanatisk, at om 2 måneder, så gider Jack Styles ikke mere, fordi nu er det simpelthen for nederen. Han savner alle de ting, han egentlig godt kan lide. Så vi har sørget for, du kan beholde nogle af de ting, du godt kan lide, og så stadigvæk få en fin fremgang. Det. Så kan du forhåbentlig holde de her gode vaner i lang tid frem. Præcis. Men det er også det med, hvis man spiser en pizza, så kan man jo sagtens spise en hel, men hvis man spiser en halv, og så spiser sig mæt i grøntsager forresten, fordi du kan sagtens blive mæt med en halv pizza. Og hvis du stadig spiser lidt efter, så sørg for at blande det sammen med grøntsager. Så sørg for at stoppe med at spise, når du er mæt. I stedet for at stoppe med at spise, når du sådan ligger sådan her, og næsten ikke kan bevæge dig. Så stop med at spise, når du er mæt, i stedet for spis bare langsomt. Der, så ved man, langsomt. Når man eventuelt hold en pause mellem første og anden portion. Ja. Og måske droppe anden portion, hvis du faktisk er mæt. Det gjorde jeg faktisk engang, da jeg var 12, sådan for at tabe mig, der var der sådan bare anden portion, og dem skulle man bare lade være med. Ja. Spørg Sigurd, kan du anbefale noget at spise, hvis man vil tabe sig? Og der er det jo egentlig bare noget med lavt fedtindhold, og så faktisk jeg har lavet rigtig meget stegt ris med ærter og andre grøntsager i, fordi hvis man tager risene, koger nogle ris, gerne de der parboiled eller sådan noget, hedder de, tror jeg. Der er flere forskellige former for ris, men sådan nogle normale helt hvide ris. Man kan også godt tage dem grove, men ja, hvide ris, de er lidt sjovere, synes jeg. Grøntsager, de er rigtig gode, hvis man gerne vil tabe sig, fordi de indeholder rigtig mange gode ting, og de mætter meget i forhold til, hvor få kalorier der er i. En pose frosne ærter i køleren, eller i fryseren. Varierede grøntsager. Ja. Ikke kun ærter. Ikke kun ærter. Vel. Ej, måske lidt. Også peberfrugt. Sådan nogle proteinholdige fødevarer. Ja. Fjerkræ, magert kød. Det er skide godt. Hytter også super godt. Skyr til morgenmad. Skyr til morgenmad kan man rigtig finde. Det er sindssygt. Det er blevet så kæmpe fan af. Og så sørg for ikke at få nogen kalorier ind, der ikke mætter. Altså cola, juice. Alt sukkerfri, det skal man bare fyre igennem på i stedet for. Kør sukkerfri i stedet for. Tag du en kosttilskud, parentes overvej selv kreatin. Jeg ved ikke om man tager kosttilskud. Jeg tager sådan en proteinshake, det vil kosttilskud, ikke? Proteinshake, det er kosttilskud, og det kan være rigtig nemt i stedet for at man skal stå og spise en kyllingefilet, når man er færdig med at træne. Ja, fordi lige efter en træning, det sådan, man har de der måske sådan tidsrum på sådan 30 minutter, har jeg hørt, hvor man kan indtage noget protein noget, så virker lidt mere. Det afhænger lidt af, om man også spiser godt inden træning. Ja. Altså, det er tit, man ikke har sådan særlig meget appetit til at spise en hel masse, lige når man er færdig med at træne. Så for at være sikker på, at der ikke går alt for lang tid inden at få proteiner, så kan det være rigtig praktisk med en proteinshake. Det er det. For eksempel når vi findes på, der har jeg sådan en abonnement, der gør sådan, at jeg bare lige skal scanne med et kort, og så får jeg en gratis shake hver dag, hvor jeg så betaler sådan 120 om måneden. Men så får jeg så en shake lige efter jeg er færdig med at træne, og jeg er stadig sådan, min puls er stadig op og sådan noget der. Men altså, det er tilskud, der kan være praktisk, men det er ikke et, der nødvendigvis skal indtages. Nej, man kan sagtens få lige så god fremskridt uden. Det er kun proteinerne, der er vigtige, og det kan du sagtens få med en skive kylling. Det kan man også, ja. Det er det. Så det er ikke... Selvfølgelig i hvert fald min kostplan indtil, hvorfor jeg enten skal tage en shake på sådan med 30-25 gram protein, eller så skal jeg tage 100 gram kylling cirka. Ja. Så det er enten, eller det er bare lige, hvad der er mest praktisk, om jeg har lyst til at spise 100 gram kylling mere. Så en der Simon, der spørger, er det ikke bare en myte, at man bare sådan skal, eller at man skal spise sådan og sådan? Skal man ikke bare lægge sin kost om for at tabe sig? Jo, altså, det er rigtig nok. Der er ikke kun én bestemt måde, man kan tabe sig på. Nej. Altså, det vigtigste er, at man er i kalorieunderskud. Ja. Og det er der rigtig mange måder at gøre på. Altså, nogle de kommer i kalorieunderskud ved at faste i store dele af døgnet, så er der nogen, der gør det ved at spise mange flere grøntsager og meget mindre kulhydrater. Ris og brød. Ris og brød og pasta og de der sådan kulhydrat-tunge fødevarer. Mm. Men altså, der er rigtig mange måder at gøre det på, men der er ikke kun én måde, der virker. Så det er også derfor, vi gør det sådan i forhold til Jack Styles her. Vi tager udgangspunkt i det, han godt kan lide, så sørger vi for, at han får noget af det, han godt kan lide, samtidig med, at vi lægger noget af det om, sådan så han taber sig. Så er han ikke kalorier underskud. Det er også meget godt, fordi jeg tror, mange de har den forståelse af en kostplan, at det er nogle bestemte måltider, man skal tage med nogle forskellige ingredienser og nogle forskellige ting. Min kostplan den består egentlig bare af, at jeg skal cirka have noget pasta eller ris, sådan noget til frokost for eksempel, så er det sådan noget 50 gram. Så det er jo noget vis antal kulhydrater, og så skal jeg have nogle vis antal grøntsager, sådan omkring 300 gram til frokost. Og så skal jeg også have en vis portion kød, og så kan man ligesom selv lave noget ud fra det. Nu lavede jeg for eksempel den der pizza i går, som der havde, i stedet for at tage ris der, så brugte man bare brødet for tortillaen. Det var egentlig også meget så godt. Laver man det som sådan nogle meget løse guidelines, sådan så det ikke bliver sådan alt for bundet og ikke præcis sådan nødvendigvis specifikke fødevarer, du skal have. Det er det. Så du skal bare sørge for, at det nærmest sådan er i det med, frem for at så skulle du bare ikke lige have en masse fedt i, eller du skal have en masse andre sjovt i. Og så er det også fedt. Det er sådan nødder, avocado. God fedt. Man skal sørge for der. Laks. Rigtig god fedtkilde også. Ja.
Men sådan noget fedt, hvad er det, det hedder, umættet fedtsyre, er det ikke det, man kalder det? Det er det gode. Så hvis der sådan er det der med mættet fedtsyre, der står bag på etiketten på mange ting, det skal man helst ikke have for mange af. Nej. Så, ja. Det går med en smule, men... Ja. Det gør altså, chips, den fedt der er i chips, og den fedt der er i nødder, så det er helt klart nødderne der. Nødder, de er skide gode. Hvad er din træningsrutine? Spørg en. Det er jo det, vi lige har vist igennem i dag. Det er i hvert fald min nye træningsrutine, som jeg skal til at køre igennem. Som sagt, hvis I godt vil se min gamle træningsrutine, hvor jeg ligesom var det, jeg ligesom, kan man sige, varmede op med, og ligesom fik hurtige resultater på her i starten, så smid gerne like, for så vil jeg gerne vise jer det. Det kan også være, at vi kan vise det til dem en dag, hvad vi lige kører igennem. Helt sikkert, vi kan også sagtens lægge programmerne op. Det vigtige det er bare at forstå, at de her programmer, de er jo tilpasset til dig. Ja, efter din mål, smidighed og den måde, du bevæger dig på, og dit udgangspunkt og dine mål. Man kan sige, hvis man så kopierer dine programmer, det kan man selvfølgelig sagtens gøre, og det må man også gerne, ja. Så er det jo ikke sikkert, at det passer lige så godt på dig. Mine mål de har været, at jeg skulle ned i fedtprocent og så op i muskelmasse, ja. Så man bare kunne stå helt skarpt til sommer, fordi at, allerede nu 2 måneder inden, jeg har det meget mere tilpas i min krop. Jeg kan stå og kigge foran spejlet sådan i sådan nærmest sådan flere minutter, hvor jeg bare står sådan og betager min nye krop, fordi før var jeg ikke tilfreds med den. Og det er sådan, som sådan ved at blive nu, også fordi jeg ved, at den bliver meget bedre. Det går kun fremad lige nu, så det vil sige, uanset hvordan den ser ud nu, jamen, det bliver kun bedre. Men det er også fordi, altså, du har rimelig nemt ved at forstå sådan de tekniske cues, og du er rimelig smidig. Det gør også, at så kan vi faktisk bruge nogle lidt svære øvelser. Ja. Så som back squat. Det var du rigtig god til allerede fra første gang. Men det er altså ikke alle, der bare sådan lige kan springe ud i det, og så lave dem så flot, som Jeff Stahl gør. Det kræver smidighed, og det kræver, at man er god til at bevæge sig. Ja, super. Men jeg tænker, det var de spørgsmål, vi havde. Og så endelig, gå ind og følge Mads. Det kan også være, at lave en lille spørgerunde, hvor I så kan komme måske med en mere uddybende spørgsmål. Det kan du sagtens. Eller noget omkring hans personlige træningserfaring og så videre jo. Eller et program for ham måske. Det ved man ikke. Men i hvert fald, tak fordi du gad at join i dag. Og, selvfølgelig. Så ses vi nok også en gang i næste uge. Og, det gør vi. Følg os på Instagram. Det er virkelig lækkert. Og så ses vi bare i min næste video. Peace out. Yes.